Ja, nu snærer det så udenfor, og min hænder er kolde. Så derfor tænker vi på en ny chiliprøve med vores sædvanlige chili. Men denne gang har jeg intet andet end det her. Så, og jeg skal drikke det hele igennem, og det kan blive meget voldeligt. Derfor advarer jeg alle under 100 år ikke til at se den her video. Forstået? Godt. Og ja, det er sjovt, hvis jeg nu tager en lille snurk ad gangen. Så. Vil du også spise det hele? Ja. Det spiller. Ja, det prøver jeg aldrig nogensinde. Chili kommer aldrig mere ind i det her. Au, for vildt. Nå, men ligegyldigt hvad, håber jeg, I godt kunne lide det her. Og ja, til at afslutte, vi er på en ny chubby body, ikke chubby. Og jeg ved godt, det er skumstus, at man gør det, men jeg har kun peber ned, så tilbage til dem. Choppy bunny. Choppy bun. Choppy bun. Choppy bubble. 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 Choppy bubble.